Hvorfor tror du, at folk køber mærkevarer? Jamen, det gør de jo fordi, at de gerne vil signalere noget helt bestemt med det tøj, de går klædt i. Ikke? Det er jo sådan en del af en livsstilsting, at man klæder sig, at det er en del af ens identitet, ligesom ens arbejde, ens bil, ens tøj eller sådan noget. Det er med til at signalere, hvem man er. Ikke? Og hvad tror du så gerne, de vil signalere sådan med mærkevarer? Med vores mærke, eller sådan generelt med mærkevaretøj? Generelt. Det er jo meget forskelligt, fordi folk de køber mærketøj sådan af forskellige årsager. Der er en masse forskellige sådan, effekter, man kan bruge, når man køber mærketøj. Nogle de gør det jo selvfølgelig for at være med på bølgen med alle andre. Går i Vans sneakers, eller hvad de nu gør. Nogle de gør det jo for at signalere noget eksklusivitet, at de har mange penge. Så det afhænger meget af sådan, selve brandet, hvad det er, folk ligesom lægger i de forskellige ting. Ikke? Og hvilke typer kommer herinde? Jamen, vi har jo alt lige fra de studerende til direktøren, til de selvstændige, til alle mulige. Vores primære målgruppe er jo nok, jeg ligger det mellem 25 og 35, som er i arbejde, ikke? Som tjener gode penge, enten som selvstændige eller har en god stilling i en god virksomhed eller et eller andet. Ikke? Og hvad betyder mærker for dig? Jamen, jeg er jo rigtig mærkebevidst, hvilket er meget tydeligt. Jeg arbejder kun for ét mærke. Jeg kunne have arbejdet i mange andre tøjbutikker, hvor man sælger mange andre mærker. Men for mig er mærke jo også en identitet. Ikke? Det er en del af... Jeg vælger at arbejde her, fordi at, jeg sådan kan se mig selv sammen med Acne. Altså, det passer meget godt til min livsstil, og det jeg gerne vil signalere med det tøj, jeg går klædt i. Ikke? Og hvor mange penge bruger du på tøj om måneden cirka? Jamen, jeg bruger stort set ikke nogen, fordi at jeg arbejder overhenne. Så vi har jo de fordele som ansatte, at vi får noget tøj per kollektion, som vi selvfølgelig skal gå og præsentere i butikken. Så jeg bruger måske et par tusind om måneden, ikke mere end det. Har du et yndlingsmærke? Mit yndlingsmærke, det er... jeg har flere. Jeg kan rigtig godt lide Acne selvfølgelig. Jeg kan rigtig godt lide Martin Margiela, Yohji Yamamoto og Comme des Garçons. Meget glad for japanske mærker. Og hvorfor er det din yndlingsmærke? Det er fordi, at Acne kan noget med kvaliteter og med snit. Lave det her sådan meget klassiske, men med en fed metervare eller en fed afslutning på en krave eller sådan nogle ting. Så det er meget klassisk, meget sådan vedvarende, men alligevel med et twist af et eller andet lækkert og eksklusivt. De japanske mærker, de kan jo noget med deres pasformer og deres også materialevalg, så de arbejder på en helt anden måde, fordi deres tøjkultur er helt anderledes end den skandinaviske er. Er du mere glad for dit tøj, hvis det er dyrt? Nej. Og hvorfor har du taget det tøj, du har på i dag? Fordi at det er dejligt sommervejr, og en hvid t-shirt og et par blå jeans, det er altid et godt sommeroutfit.